dag tager vi på endnu et eventyr i Minecraft. Husk at gå ned og trykke subscribe, så du kan komme med på hver og et af mine eventyr. Første af dem er, at jeg har lavet 10 ting, som noobs gør i Minecraft. Se videoen helt til slut, fordi vi har selvfølgelig gemt de bedste til sidst. Derudover så er der altså over 90%, som ikke har trykket subscribe. Det er en kæmpe katastrofe. Gå ned og tryk subscribe og bliv en del af holdet. Fest! Ja, hvad så? Hvad så? Hvordan er du ser ud, Fest? Jeg har slet ikke sovet i 3 nætter, jeg har bare kørt mine, men... Jakob, hvordan er det, du ser ud? Jeg har heller ikke sovet i 3 nætter. Jeg har det idé, Jakob. Ja. Skal vi tage en lur? Jeg orker altså ikke at tage tilbage til et normalt verden. Jeg tror altså bare, jeg skal sove her i nætter. Okay. Det lyder som en fornuftig plan. Jeg ved heller ikke, hvor vores portal er. Okay. Nej, men jeg kan heller ikke finde den. Den bliver hele tiden væk. Vi kan lige lave sådan en lille sovekammer her. Det bliver rigtig godt. Ej. Hold den der. Og vi skal lige lidt højt til loftet også. Ej, prøv at se, hvor hyggeligt det er. En lille natbord. Så! Ja. Er du klar til at sove, du, Jakob? Jeg vil have de første par timer. Vi har kun én seng. Ej, har vi kun én seng. Og det er endda min yndlingsfarve. Ah. Okay, du må godt. Okay. Ja. Så sov godt, Jakob. Jo, tak. Mm. Kom over, vi skal ud på en lille tur. Ej, og du får lige en gulerod sådan her. Mm, lækker. Ej, det er virkelig godt vejr. Vent, hvor? Nej, Øffe, nej! Ej! En ulv, og der er flere ulve. Det her, det er så perfekt. Okay, hvad for en af dem her skal jeg have som min nye bedste ven? Skal det være dig? Hm? Og du kigger mega godt på mig. Hvad kan jeg kalde dig? Det er I nede i kommentarfeltet, der skal bestemme det. Så skynd jer ned og skriv, måske Max. Hvad synes I om det? Skriv det nede i kommentarfeltet. Jeg har nogle ben på mig. Hvor det godt. Okay, så skal du have nogle ben, så vi kan blive bedste venner. Her, tag et ben. Sådan der. Nej. Hvorfor er I sur på mig? Der er 3 efter mig. Nej. Jeg er så færdig. Okay, de er lige efter mig. I skal virkelig glæde til nogle af de næste ting, noobs gør i Minecraft. Men inden vi kommer videre med den her episode, så er der altså sket en fejl på YouTube. Og det er altså super, super vigtigt, at I hører efter. Der er altså sket en fejl med, at mærkeligvis, så har den unsubscribet ved folk. Så gå ned og tjek, om du har trykket subscribe. Det betyder mere, end du tror, at du har trykket subscribe. Så skynd dig ned og tjek, har du trykket subscribe, og så skriv det i kommentarfeltet. Kom, Jakob, du skal møde min nye bedste ven. Kom. Bedste ven? Hvem er det? Ja, han bor hernede. Det er Benjamin, og han er virkelig, virkelig sød. Han bor lige hernede et sted. Der er en zombie. Det er altså ikke Benjamin. Okay. Nej. Hvad har du gjort ved Benjamin? Dø! Det var altså lige før, det var ved at gå galt. Benjamin? Vi bliver altså nødt til at gå ned og se, om han er okay, Benjamin. Altså, der er jo zombier og alt muligt. Er det der Benjamins sted? Ja, han elsker farven grøn, ligesom mig. Det er derfor, vi er bedste venner. Ah. Ja. Det er godt nok fint. Der er skilt her. Benjamin. Her bor Benjamin, ja. Og så har han noget krudt ude foran. Det er da lidt mærkeligt. Ja. Hallo, er der nogen hjemme? Han svarer ikke. Skal vi bare gå ind? Okay, jeg har en idé. Det er fordi, Benjamin og jeg, vi er bedste venner. Så vi krammer, når vi ser hinanden. Ja. Og jeg kunne altså godt tænke mig, at I to også bliver bedste venner. Så jeg synes, vi skal gå ind og lave et gruppekram. Er det en god idé? Det kan vi da godt fest. Første gang, jeg møder Benjamin, så skal jeg bare ind og kramme ham, eller hvad? Lige præcis. Kom. Kom. Okay. Okay. Hej Benjamin. Hallo. Jeg kan altså ikke finde nogen diamanter, og jeg har stadigvæk en træhakke. Nej. Ej, det ser altså ikke særlig godt ud. Ja, skal jeg lige vise dig, hvordan man gør det, eller hvad? Fest. Det kan er jeg du jo. God til at finde diamanter? Ja, prøv lige at se min pickaxe. Den er altså ud af guld. Oj, er det ægte guld, det der? Ja. Det er kun professionelle miner, der har sådan nogle her. Det kan jeg godt love dig. Okay, så vis mig, hvad du dur til. Okay, prøv at se her. Jeg prøver lige. Luk dig efter diamanterne. Jeg kan ikke lukke nogen. Det er jo fordi, du er kæmpe noob. Prøv at se, det er bare lige her. Nej, vent. Jakob. Nej, det er løgn. Se, hvad gjorde du det? Jeg kunne jo lukke det. Se ham, nu tager vi dem. Men jeg fik ingen diamanter ud af den der. Ej, der må være et eller andet igen. Nej. Tag min pickaxe. Nej. Ej, jeg skal simpelthen bruge noget honning til min kage derhjemme. Og der er
bier her. Hej, lille bi. Er der måske nogen inde i bikuben her? Jeg kan lige banke på. Hej! Åh! Nej, undskyld! Undskyld, stop! Stop! I må ikke stikke mig! Stop! Gå væk! Gå væk! Sådan der. Jeg prøver bare at tage noget honning. Kom nu. Åh, det gør ondt. Slemme bi. Kom nu, giv mig noget honning. Har du noget honning til mig? Så, har du ikke lidt honning? Øj, nå, det er han ikke. Hvem er ham her? Har han honning? Åh! Ej, vi skal se, om vi kan fange nogle fisk, Jacob. God idé. Jeg har faktisk været rimelig sulten her. Jeg er også meget sulten. Der må være nogen sted her. Og jeg synes, der er lidt strøm her et sted. Øj, det gynger lidt her i båden. Der er stor fisk. Åh, nej. Hvad skal der her? Nej. Det går ondt her. Jacob, svøm. Vi kan ikke komme nogen sted her. Billige fisk, kom nærmere, klovnefisk, laks, det hele, kom nærmere. Fisk, jeg elsker fisk. Okay, hvad kan man købe sådan en klovnefisk for? Ja, det vil du bare ikke vide, de er ikke helt billige her. Du finder ikke noget bedre, det kan jeg godt love dig for. Okay. En diamant, lige nu her. En diamant? Yep. Okay, du kan få det bedste, jeg har. Så, det er det allerbedste. Jeg har selv grædet det endda. Ej, det mener du ikke. Så er du i jord. Altså, det der er gejligt med jord. Jeg står på jord. Jeg er rigeligt af jord. Nå, okay. Men ved du, Jacob, du har sikkert ikke et sejt hus ligesom mig. Nå, jamen hvor lad mig se dit måske hen, hva'? Ja, jeg bor lige derovre. Hvad mener du? Det er jo ikke særlig sejt. Okay, Jacob, kom her. Du skal hen og se mit sejt hus. Jeg har lige bygget det, og jeg har brugt mega lang tid på det. Prøv at komme. Ja. Og er det det der? Pas på ham der. Ja, prøv at se der. Er det ikke virkelig flot? Ej, jeg selv det mener du ikke. Jo, det er virkelig godt. Ej. Hvad er det her? Og hvorfor er der så mange fakler? Det er jo så, der ikke kommer monstre. Man skal huske at se fakler, så ikke kommer monstre. Det ved du jo godt. Er du noob eller hvad? Okay, det er vist lige at overdrive fest. Okay, lad os se indenfor. Kom indenfor. Jamen, jeg gider ikke flere gæster. Ikke smut mander. Ja. Jeg mangler lige at bygge en sofa, ellers så synes jeg egentlig, det er ret godt. Det her, det er mit soveværelse. Det her, jeg sover. Og det er mit kisterum, den her. Det er mit, når du ikke. Så kan jeg lægge mit dørrum på den. Er det ikke fint? Fest. Ej, det hvad? Altså, bare lige, har du overvejet at gøre rent, og hvorfor simpelthen broen, og Den var grøn engang, men den har bare fået lidt farve, det er fint nok. Jacob, du har jo ikke set det bedste. Du kan ikke gå endnu. Ja, det er fordi, jeg har lavet pool på badeværelset. Vil du ikke med i poolen? Kom, der er plads til dig lys i dag. På badeværelset? Altså, du har ikke engang et toiletfest. Nej, det er også hernede i poolen. Nej, lad mig komme herfra. Nej, jeg er jo Jacob. Sindssyg. Lige her, Jacob. Nej. Du må ikke løbe. Ej. Hey, hvem tror du lige, du er? Du går rundt ude foran mit helt nye hus, og du fylder det hele, og du larmer også rigtig meget. Altså, skub til dig. Hvem tror du lige, du er? Jeg har mega meget dirt. Jeg kan se, du har slet ikke noget i dine hænder. Jeg skal lige kaste lidt dirt på dig. Hvad så, mester? Au! Hey, du! Nå, okay, du vil slås. Okay, hvem tror du er? Au. Det gjorde lidt ondt, det der. Ha! Jacob, jeg er tilbage, mand. Halløjsa. Hvad så? Har du bare jord igen, eller hvad? Nej. Efter du har drillet mig med mit hus, så har jeg opgraderet det. Skal du lige se, hvor sejt det er blevet? Ja, okay. Kom med, det kan jeg gerne. Jeg bor ikke derovre længere, jeg bor herovre nu. Og jeg har simpelthen lavet en voldgrav af lava rundt om mit helt nye hus. Og ved du, hvad? Vi bor ikke jord længere, vi bor træ. Det er mega godt. Altså, ikke engang monstrene kan komme ind i det. Er det ikke mega fedt, ven? Jo. Det så. Hvorfor er der gået ild i mit hus? Lava! Hvorfor har du sat lava sammen med træ? Det er jo for at beskytte det! Nej. Hvad gør man her? Okay, du er nødt til at redde det herinde. Kom, Jacob. Hjælp mig. Stop det her. Jeg tager sengen og faklerne. Okay. Nej. Hvad har du lavet? Åh, nej. Åh, nej, Jacob, jeg redder dig.